Hej, mit navn er Lena Jørgensen. Jeg er en del af panelet her hos Event & Date. Jeg er uddannet stresscoach hos Mike Matsam, som er erhvervspsykolog. Og så er jeg uddannet business og life coach hos Sofia Manning. Og har taget en overbygning til mindfulness-instruktør. Det, som jeg kan bidrage med her hos Event & Date, det er at hjælpe dig, som måske mærker, at du har sådan nogle stresssymptomer i kroppen. Du er måske usikker på, om du er ved at udvikle stress. Jeg kan også hjælpe dig, der allerede er blevet ramt af stress og måske har en stresssygdom. Og det jeg gør, det er, at jeg går ind og hjælper dig til at finde ud af, hvad det er, der egentlig gør, der stresser dig. Er det noget i dine omgivelser? Er det noget i dig selv? Er det noget, som har fulgt dig igennem længere tid? Er det nogle uhensigtsmæssige mønstre, som du skal ind og kigge på? Så det hjælper jeg dig med at gå ind og få belyst. Og kigger også på, hvad er det, du kan gøre for at forebygge, at du havner der igen. Det vil sige, kigger også på dine stresssymptomer. Hvad er det, du har mærket? Fordi din krop er en rigtig stor sladerhank i forhold til, om du vil at blive ramt af stress. Så hvis du har lyst og hjælp, eller lyst til at få hjælp til at komme videre og ikke havne med en stresssygdom, så håber jeg, at vi ses.